Så den vi havde aftalt at tage hen. Vi savner. Kan I mærke, at vi savner vores katte? Ja. Når man betaler for at komme ind og abe andre, ikke? Hvad kan vi se? Se. Smukke. Hej. Har du fanget dig en lille kat med tøj på? En lille kat med tøj på? Lille kat med tøj på? Okay. Åh. Lige du klappede på den lille numse. Kattenumse, kattenumse. Det er lidt som at give den smæk, som du har været uartig, ikke? Men de kan jo godt lide det. Ja, de kan rigtig godt lide det. De går faktisk, hvis man holder op med at klappe dem. Hvis man begynder at stryge dem og sådan løse dem, så går de. De vil klappes. De vil nemlig klappes. Okay, så er vi lige ankommet i Hakone. Hakone Shinto, så der vi er endnu. Jeg ved ikke helt, hvor vi er. Forhåbentlig så ligger vores hotel ned ad den her meget stejle bakke. Som vi skal ned af med kufferter. Men har ellers rigtig fint og med bjerge. Der kommer en bus. En bus, nu dør vi! Folk er trætte. Nej, vi dør faktisk. Vi dør faktisk rigtig meget lige nu. Farvel verden. Farvel verden. Farvel altså. Prøv at se, hvor fint. Sådan en sko her. Sådan helt traditionel. Ej, hvor er det fint. Ej, vi har fået 2 små kager. Velkomstkager. Ej, hvor er det spændende at se. Men nu prøver vi. Men hvor skal vi så sove? Hvor sover man så? Så kommer de ind og rykker vores bord og lægger måtter herinde. Herinde? Men hvor skal vi så spise? Men de rykker vores bord. Nej, men vi skal ikke spise herinde. Nå, men altså, det skal man måske. Nå, men så de kommer i morgen tidligere og ændrer det tilbage igen. Her har vi vores lille bitte toilet. Vores lille bitte håndvask. Og her har vi vores lille bitte bad. Jeg er så ked af. Vi kører nedad. Åh, du er dejlig. Hej, Bubba. Hvor er vi henne? Vi er på Hakone Open Air Museum. Og der skulle være nogle Picasso-statuer. Så det glæder vi os til. Og så er der noget børnelegeplads og sådan noget. Det glæder vi os endnu mere til. Ja, det er lige for os. Det er lige for os. Vi har endelig fundet en, der er højere end os. Det er også lidt uhyggeligt, ikke? Også fordi det ligner, at den har grædt. Det ligner, at den har grættet over det hele. Og det er dens tårer, man bader i. Ja. Det bassinet er faktisk bare dens tårer, ja. Åh. Det er noget trøst. Hvad står der om den? Det kan jeg jo ikke læse. Nå, det er bare sådan. Det lignede lige, der var noget, ikke? Vi skal smage sådan nogle slik, tror vi har købt. Forhåbentlig sådan noget bønnesnask med sådan noget sød ting indeni. Vi er ikke helt sikre, fordi der var også sådan en hel masse fiskekage, så det kan være, at jeg bliver rigtig skuffet. Forhåbentlig er det kager. Spændende. Det er spændende. Ej, kom nu. Don't keep me waiting. Jo, det gør jeg. Skal nok skrive mig. Det er den der blomme, den der umme syltede blomme, som jeg snakkede om. Som vist ikke skulle være så godt. Det smager så dårligt. Smag den. Ej, hvor smager det dårligt. Det lugter også bare ulækkert, ikke? Hvad lugt? Ja, hvad lugter den? Det lugter klamt. Det ligner også bare sådan en lille tyren også, ikke? Altså en lille sådan foran også. Eller en lille abehjerne. Med sådan en lille sten indeni. Okay, jeg gør det. Er den rigtig sund måske? Det gjorde hun ikke. Det kunne hun ikke. Det var spild af penge. Det gider vi faktisk ikke. Den pakker vi bare væk igen. Farvel og tak til dig, klamme blomme. Vi er rigtig skuffede. Det var ulækkert. Jeg vil ikke engang prøve. Han er med som bakker. Sektor. Det sidder også bare i hele.
elsker mig. Ej, det var ikke særlig fedt. Prøv lige at se. Hvis bare man havde været under 12 år gammel, så det bliver mega fedt ud. Man kravler ind i den. Det er surt at blive voksen. Det er rigtig surt. Men hvad er det? 6 til 12? Play on this side. Prøv lige, lad os lige prøve at gå over med den. Serines barnlige hjerte håber, vi kan. Op til 6 år leger jeg på den også. Yep. Sat. Åh, jeg vil spændende. Prøv lige at se en lille dreng deroppe. Det var rigtig spændende. Det vil jeg også. Desværre, lille skat. Det vil jeg også. Vi kan få børn, og så kan vi tage tilbage, og så kan de lege i den. Så kan vi sådan lade som om, vi passer på børnene. Sådan, jeg skal lige op og hente mit barn. Det sidder vist fast deroppe. Den der er lidt sød. Har du noget med til mig? Hold med fisk. Pas på, du ikke taber kameraet. Jeg prøver at finde Karina. Det var sjovt. Skæbnen ledte os til hinanden. Blev du bange? Ja. Blev du også skrækket med ham med gartneren? Ja, men pludselig var han sådan, så der var ikke. Jo. Også man kom snigende, og så pludselig stod han der. Jeg var så tæt på at skrige ham op i hovedet. Men jeg løb i stedet. Jeg så ham, og så løb jeg. Det er ret spændende. Det er sådan en legeplads for børn. Og kunstneren har sagt, at han synes, det er irriterende, at alle legepladser i dag er det sådan nogle, hvor det skal være virkelig børnesikkert, hvor de slet ikke kan slå sig. Så han har lavet den her, hvor man altså godt kan komme til skade, men altså, så lærer man jo ikke at kravle så højt, hvis man kommer til skade. Det er ikke. Så man kan kravle ind i, man kan kravle udenpå, og så er der huller i den, så man kan komme ind i midten. Og igen er Serine ked af at være over 12. Jo. Så går vi bare. Så går vi bare igen. Så man er også glad for at få lært Tokyo og komme hertil. Ja. Ja, det er fint. Karina, hun er nødt til at følge dem her med fødderne. Hold nu op. Hun kan slet ikke have det, hvis hun ikke går på dem. Nej, jeg ved det. Det skal man. Serine har fundet en knæler. Du skal ikke løbe det op. Den hopper!